ligesom om, at det ligesom renser mit sind for tanker, bekymringer og ja, alle mulige ting, hvad jeg nu skal gøre nu og fremover og så videre. Det bliver simpelthen ligegyldigt. Det er ligesom det tråd af frekvenser, der renser mit sind, så jeg faktisk ikke tænker på noget. Så det bare er skålenes klang.